Opstillingsarbejdet er noget arbejde, som jeg kender i en meget fortyndet form, kan man sige, som jeg så egentlig synes, jeg manglede noget mere substans i. Både noget lidt mere konkret baggrundsviden, men også sådan noget mere... jeg kender det måske mere i de større opstillinger. Det her, det er sådan meget hands-on, direkte, noget jeg kan bruge ind i en-til-en-arbejdet. Så det var faktisk motivationen for at melde mig til basisuddannelsen og få nogle kompetencer, som jeg kan tage ind i mit eget behandlingsrum. Jeg synes, det har været en rigtig dejlig variation af både at være teoretisk og praktisk. Det, som taler rigtig meget til mig, det er den kreativitet, der er ind i den improvisationsmulighed, at man egentlig ikke kan gøre noget forkert. Og det, når jeg tænker på det over i mit jordemoderfag, så er det jo også en improvisation. Det der med, at det er noget med at finde vej til det, som dur for det enkelte menneske. Det har noget levende i sig, og den foranderlighed, så man kan eksternalisere noget, og så kan man internalisere det igen, og så kan man tage det med, eller man kan lade det blive der, hvor det er. Så man har sådan en valgfrihed over for det også. Jeg synes, at kurset egentlig har inspireret mig til andre steder at tage det ind, og det kunne for eksempel være både egentlig det arbejde, jeg har både med gravide og nogen, som har haft traumatiske fødselsforløb tidligere. Det har jeg meget lyst til at tage hul på. Men jeg har også sådan en misbrugskonsulentuddannelse, hvor man arbejder meget kognitivt med sådan nogle skemaer. Og de skemaer, dem kunne man lave opstillinger på. Altså hvad er det for dynamikker, som ligesom virker for den enkelte? Eller hvad er det, der går i gang i den enkelte misbruger? Og det kunne man lægge op. Men det er jo sådan set kun fantasi, der sætter grænser for, hvad man kan bruge det her redskab til.